Jamen, velkommen til. Mit navn er Katrine Schalin, og jeg er teaterleder her på Teater Form 302. Jeg kan se, der er nogle enkelte, der ikke har læst det der med, at man helst skulle være videreråd for. Ja, der er nogen, der snyder. Og helt kort om mig selv, så er jeg som sagt teaterleder her på Teater Form 302, og jeg har arbejdet i kultur- og mediebranchen i 30 års tid. Og i denne her sammenhæng tænker jeg, at det er relevant at nævne, at jeg i sin tid var en af redaktørerne på en debatbog, der hedder Nu er det nok, så det sagt, som udkom i 2000 og satte gang i det, der blev kaldt dengang den nye feministiske bølge. Og så har jeg mange år interesseret mig for repræsentation og mangfoldighed i kultur- og mediebilledet, og var i mange år forperson for et branchenetværk, der hedder Women in Film and Television. Og Mie Lund er kvinden med det store gyldne overblik. Hun er forfatter, oversætter, dramatiker, dramaturg og freelance teater- og kulturjournalist. Og så var hun i mange år teaterredaktør på Berlingske Tidende, og mange år et medlem af Reumert-juryen. Og det betyder, at hun har fulgt dansk teater og set tusinder af forestillinger i løbet af de sidste 3-4 årtier. Og senest har hun oversat Lukas Svenssons tekst til Mordforsøg på Snehvide. Og Charlotte Elisabeth Moesgaard, hun var i 1987 med til at stifte Teater Form 302, og har så de sidste, altså jeg tror det er 37 år, ikke? Har været en fast del af ensemblet og den kunstneriske ledelse her på teateret. Og hun har medvirket i den største del af teaters forestillinger, blandt andet Mussolinis De 100 dage, som i 2019 indbragte hende en Reumert. Og lige nu, så er hun dronning i Mordforsøg på Snehvide. Og Benedikte Hansen er uddannet fra Statens Teaterskole helt tilbage i 1981, og har været tilknyttet mange af landets største scener og spillet stort og afvekslende repertoire på Det Kongelige Teater. Og i 2016 spillede hun hovedrolle i en forestilling her på teateret, der hed Tørst, og den modtog hun en Reumert for bedste kvindelige hovedrolle. Og senest på teater spillede hun titelrollen i Huset Teaters opførsel af den forestilling, der hedder Cassandra. Og lige nu er hun midt i optagelserne til et skuespil, der hedder Sygeplejeskolen, hvor hun på 6. sæson portrætterer forstanderinden Margrethe Lund. Og så nu ved vi, hvem hinanden er, sådan lidt mere. Og som optakt til det her arrangement, så gjorde jeg mig den umage at tage det her årets teaterkatalog, og så bladrede igennem, og talte alle rollerne. Hvor mange roller var der til mænd over 60, hvor mange roller var der til kvinder over 60. Og det tegnede det billede, som der stort set altid er, at der er mange flere mænd, end der er kvinder på scenerne. Og ved de præcise tal er, at der i de 92 forestillinger var der roller til 18 kvinder og til 30 mænd over 60. Så jeg også på Skuespillerforbundets, da de sidst udgav deres lønstatistik, der viste den, at en mandlig skuespiller gennemsnitligt årligt tjener 100.000 mere end sin kvindelige kollega. Men som det er med statistik, så stiller det som regel flere spørgsmål, end det giver svar. Og det siger jo heller ikke noget om, hvad er kvaliteten af de roller, eller størrelsen på de roller. Der ligger altid masser af materiale bag, og jeg synes jo, vi har alt for lidt viden om alt det her, der handler om kønsulighederne i branchen. Det håber jeg, at vi får gjort noget ved. Men det er ikke det, vi skal i dag. Der skal vi tale om noget om det med kvaliteten. Og jeg vil starte sådan lidt et optimistisk sted, som jeg på en måde altid gør. Man tænker altid, at det bliver bedre. Ligesom vi Ellers vil man ikke overleve. Og lige nu, der har vi sådan en fornemmelse af, at måske der er noget forandring i luften. Der er sådan en større bevidsthed og vigtigheden af mangfoldigt scenebillede. Der sker en masse, og man har også en fornemmelse af, at det måske også gælder forhold til alder og kvinder. Og der er det så smart, at vi har med, som har den her, har set alle de her tusindvis af forestillinger. Så jeg tænkte, vi sådan lige kunne tjekke ind og høre om, altså er der noget i den fornemmelse? Ja, jeg er ret sikker på, at du har ret. Altså, hvis man ser på, hvad der er sket i dansk teater, så har der været rigtig mange forestillinger, som har været bygget op om tekster, og det er vi jo ved at gå lidt væk fra, men det synes jeg er ærgerligt. Men der var rigtig mange tekster med rigtig mange roller til mænd
men ganske få roller til kvinder. Så det har altid været sådan i teateret, at der har været for få roller til kvinder, når de nåede op over en vis alder, og den alder var blevet yngre og yngre, fordi det var dejligt at se på de unge kvinder på scenen. Men det har der jo været nogle folk, der har gjort oprør med, og nogle af de fede oprør har jo kommet fra nogle af de stærke skuespillere. Og det er jo det, der har givet mange kvinder rigtig gode roller, fordi de har fået lov at spille manderoller. Vi har også set for eksempel Kirsten Olsen for et par år siden spille en skøn Ingmar Bergman på Det Kongelige Teater. Vi har set Karen Lise Mønster spille Harpagon i Den Gærige. Men der er jo et eller andet forkert ved, at det er, altså at hvis man skal have en god rolle, en god karakterrolle som kvinde, så skal man spille en manderolle. Det ville jo være federe, hvis det var en rigtig god kvinderolle. Skrevet til kvinder over 60. Og dem er der ikke så mange af, men jeg tror, der kommer flere. Jeg tror, der er en øget bevidsthed om, at altså, i teaterkredse taler man jo tit om, hvem det er det egentlig, der ser teater. Hvem er det, der holder kulturlivet op? Og det er jo ældre kvinder. Altså, med det grimme ord, altså jeg er også selv en af dem, bliver kaldt de grå hætter, ikke? Hvidhåret dronning er bedre. Ja, men altså, det er jo en kendt sag. Det er jo os, der har tid og mulighed og lyst til at gå i teateret og holder det hele kørende. Men det mærkelige er jo, at vi ser ikke os selv på scenen. Det er jo helt håbløst. Men jeg tror, at der er flere dramatikere, som er opmærksomme på det. Der er flere instruktører og teaterchefer, som bliver opmærksomme på at finde forestillinger, finde tekster, hvor der er roller. Så jeg tror, du har ret. Det var det lange svar. Så springer jeg lige til dig, Benedikte, først, fordi Charlotte har jo sin eget teater, så det her er jo sådan lidt anderledes i forhold til de med roller, men er jo også ude og svømme i landskabet. Men har du mærket en forskel? Jamen, altså det har jeg bestemt, fordi man kan jo se, da jeg var ny, ung skuespiller, så var der stort set ikke en kvindelig teaterdirektør. Der var ganske få kvindelige iscenesættere, og det har jo vokset og vokset og vokset. Så det, man kan sige, det er, at vi må jo tage og skrive de tekster, som vi mangler. Men og der er selvfølgelig også mange klassikere, ikke? Som var med kvindelige hovedroller. Men altså, jeg synes bestemt, der er en udvikling. Men det er stadigvæk mærkværdigt at se, at vi er så lidt repræsenteret på de store de store teater, ikke? Der er men jeg ser noget, som jeg virkelig er begejstret over nu. Det er, hvis vi skal tale om kønspolitik, ikke? Det er, at de helt unge, de er jo begyndt at opgive kønnet. Og det synes jeg er sindssygt interessant. Fordi, altså, og vi taler om 20-årige, vi taler om 16, 18, 20-årige. Og når jeg taler med dem, så har de slet ikke alle de fordomme inde i sit hoved om, hvilket køn man har. Så det tror jeg er der, at fremtiden ligger, for at vi kan få skrevet til alle roller, eller til alle aldre, og til hvilken som helst køn. At det ikke er pointet ud, at det skal være den, der spiller det, og den, der spiller det. Ja, og der har vi havde jo Rømerden i år, som havde kønsneutrale priser. Ja. Og egentlig har teateret jo altid været et rum, hvor man kunne, en voksen kunne spille et barn, en mand kunne spille en kvinde, og så det burde jo ikke have været så opdelt, som det har været, egentlig, når man tænker over det. Men det er meget mærkværdigt, fordi at, jeg synes jo, det er sindssygt interessant at se film og med folk i min egen alder og ældre, fordi vi har jo for fanden en stor erfaring og en stor livsklogskab og sådan noget. Det er mærkværdigt. Men det er jo nok fordi, det er os, der skal skrive det selv, og det får vi ikke gjort, når vi er sådan nogen som mig. Altså, hvad der er ikke ret mange kvindelige dramatikere i vores alder. Der er et par stykker. Ja, men de kommer nu nedefra. Ja. Ikke? Og teaterdirektørerne er jo virkelig der er mange kvinder der, ikke? Men undertrykt er vi under alle omstændigheder. Og Charlotte, du gjorde det smarte at sørge for at have dit eget teater, ikke? Jo. Så man kunne få de roller, som man fortjener. Ja. Altså, jo. Hvad skal jeg sige, fordi man har jo stadigvæk, altså det var jo
det er måske også lidt stadigvæk. Vi lavede jo Teater for 302 for at lave et skuespillerstyret teater, så vi ikke var afhængige af de der instruktører og alt muligt, der skulle bestemme. Men stadigvæk så spillede vi jo færdigskrevne stykker, og der var jo mange manderoller i forhold til kvinderoller. Altså, så har jeg jo mødt sådan en som Sofie Sinkernagel, helt fantastisk, fordi hun har jo sat sig for at skrive roller til kvinder på vores alder. Hun skrev den, der hed John Lennon er død. Så hvad var det, dit spørgsmål var? Ja, men det var egentlig det der med, skal man gøre det selv for at få de roller, man vil have. Ikke? Men, og hvad har det gjort for dig, eller i dit arbejdsliv, at du har haft dit eget teater sammen med nogle andre? Det har i hvert fald gjort, at man havde medbestemmelse. Og også kunne ansætte dem, man synes gjorde noget i den retning, man godt kunne lide. Jeg synes... altså der, hvor jeg egentlig fik et knæk, hvis vi skal tale om det, det var, da jeg spillede på Det Danske Teater. Det var i 2000, 99-2000. Det var faktisk med 4 mænd en forestilling, jeg tænkte, og jeg var den eneste kvinde, og tænkte, det her skal være fantastisk. Det blev simpelthen så forfærdeligt. Og alle var mænd omkring, og da jeg kom, så jeg skulle spille sådan en barpige. Faren havde en bar, og jeg skulle være, eller krodatter. Og jeg tænkte, sådan ser sådan en ud, og hun er moderne i nogle leggings, og måske en stor t-shirt, og hun vil noget og sådan noget. Nej, der var allerede lavet et kostume til mig med broderi og strut og ned udringet. Jeg var med, fordi jeg ligesom skulle være lækker. Og det har der jo været rigtig meget af. For 7 Søren og... det er en lang historie, jeg kan bare spørge om det. Men det var crazy at møde det, og jeg kan huske, Bert Warning sagde, nu er du ude i det virkelige liv, sagde hun til mig. Fordi hun har jo også prøvet, altså der er jo noget, altså vi jo, fordi man havde nogle ben eller et eller andet, så tænkte man, vi bruger dem til at være lækre på scenen, og trække plaster og fy for den lede. Men altså, jeg vil da sige, vi har da også altid husket humoren, altså vi er jo ikke gået ind i det på den måde. Har jeg i hvert fald har altid haft noget humor med, men jeg ved ikke, om det er blevet set sådan, men her på foråret, ja. Nå, jeg tænker bare på, først så var der en tendens til, at vi blev farveblinde, altså i forhold til at kaste, ikke? Og så blev vi sådan kønsblinde, så er det pludselig mænd og kvinder, der spiller hinandens roller. Fint nok. Men altså, der var altså også kommet den her aldersblindhed. Og der har jeg lige læst en skide interessant artikel fra England, hvor de simpelthen sætter voksne kvinder over 70 til at spille de helt unge teenage-roller hos Shakespeare. Og det kan man grine af. Men det har åbenbart været helt fantastisk. Og det har ikke været patetisk, det har ikke været forkert. Det har simpelthen været, de her kvinder har erfaringen. Og hvis de har fysikken, det er jo det handler om så, men altså hvis de har fysikken til, altså at der bliver en eller anden form for illusion, som er troværdig, så er det jo fuldstændig fantastisk. Og det har været altså åbenbart en kæmpe oplevelse for dem også, at vende tilbage til de erfaringer. Det er helt kirkegårdsk. Ja. Men altså, at fordi vi nu har gjort de gode og dårlige erfaringer i livet, når man når hertil og er blevet så hvidhåret, jamen så kan man også gestalte det. Og det synes jeg er en helt fantastisk ting, men det synes jeg ikke, vi har oplevet så meget af i Danmark endnu. Men det tror jeg kommer. Hvor er det lækkert. Ja, fordi jeg føler jo også, og det føler jeg jo også her på teatret, at vi altid har kæmpet for at ligesom blotte mennesket, skrælle lægene af, fordi så vi kan dele det. Fordi jeg synes, der er en kæmpe mission inden for teatret i at lade være med at kamuflere sig. Ude i det virkelige liv, der kan vi ligesom spille alle de roller for at overleve. På teatret synes jeg, man skal dele det, der er, og turde vise det. Jeg har en kæmpe, føler en kæmpe pligt over det, i forhold til det,
du er ikke alene om at være menneske. Se her, vi må være forgangskvinder, og ligesom sige, det her, det er, hvad der er. Og de sidste mange år har jeg ligesom tænkt, kæft hvor er det lækkert at gå uden make-up, kæft hvor er det lækkert, og jeg kan så også krudte mig op, og det gør jeg jo selvfølgelig også på scenen, men jeg synes, det er meget, meget vigtigt at blive accepteret og respekteret for det, der er. Altså, og det kan man jo selv øve sig på. Og jeg synes jo mere erfaring, jeg synes, ældre skuespillere, det hedder det vel, sådan har vi det ikke inde i, jeg har som om jeg er 17, eller jeg ved ikke hvad. Der er så meget i den der store, sorte erfaringspose, så man har sådan en palet. Man kan ligesom sige, ja, hvad skal jeg spille? Og forfængeligheden er jo også gone, altså faktisk rigtig meget, altså. Det er så lækkert. Altså, jeg synes kun, det er en fordel at blive gammel og spille Ophelia, eller hvad det er. Ja. Jeg har det fuldstændig på samme måde. Jeg synes godt nok også, det er dejligt, så længe man har sit helbred. Ikke? Ja, det er den der fysik, der er... Så er det sgu sjovt at blive ældre. Ja. Men det, der er dilemmaet for en skuespiller, synes jeg altid, jeg har tænkt over, det er, at vi er jo en udøvende kunstart. Så vi er hele tiden afhængige af en struktur, der består af en dramatiker, en instruktør, en teaterdirektør, en scenograf, og så videre, som vi på en eller anden måde skal honorere deres kunst. Altså fortolke deres tekst, og deres instruktion, og så videre. Og der synes jeg også, der er sket et skred, som jeg er meget, meget glad for, som jeg senest oplevede med på Husets Teater, hvor jeg lavede Cassandra, hvor jeg pludselig oplevede, det her, det begynder at blive en flad struktur. Fordi, det jeg er opdraget og opvokset med, at instruktøren, det var altså autoriteten, det var den, man bare gjorde, hvad der sådan set blev sagt, og så kunne vi så stå som skuespillere og prøve at lægge vores kunst op på toppen af det til sidst på en eller anden måde, når vi havde honoreret alle andres ønsker. Og der ser jeg et nybrud. Altså, dernede i den forskning, og derfor føltes det så lykkeligt for mig, at jeg pludselig havde den autoritet på linje med de andre kunstarter. Og det tror jeg er noget positivt, der er ved at ske. Det er jeg i hvert fald meget optaget af. Fordi jeg gider ikke længere at få at vide, at du skal gøre sådan og sådan og sådan. Det kan jeg ikke. Altså, jeg er blevet for gammel til det. Og jeg synes, at mit problem hele livet igennem har været, at man er blevet bedømt på næsten alt andet end sit gode hoved. Ja. Og det i sit gode hoved? I sit gode hoved, ja. Og det har provokeret hele livet igennem. Det kan jeg godt forstå. Altså. Og med det mener du udseendet? Ja, altså, og du skal bare passe ind i det der, og du ser sådan ud, og jeg kan huske Birgitte Prises, der var skuespilchef på Det Kongelige Teater et par år, inden hun desværre døde. Hun sagde, du må forstå, Benedikte, det er dine kindben, det er dine knogler, det er din tale, det er din stemme. Altså, det er det, der gør, at du får de roller. Det er ikke noget med, om jeg kunne tænke eller fortolke. Altså, jamen, vi er fuldstændig typecastet hele livet igennem, indtil at man gør så men mindre man gør oprør, ikke? Altså, fordi jeg var pissegod til at spille bimbo, og var i noget Jarlen 14 udsendelser i fjernsyn, og så det hed faktisk Rungsteds Lyksaligheder. Men hvor det bare galt om at spille dum, ikke? Men, eller naiv også. Måske da jeg var 40, så tænkte jeg, det går ikke, at jeg... Men hold kæft en kamp for at lave noget, der handler om noget. Og det synes jeg også, at man nu har der har det også ændret sig, synes jeg, ikke? Og det synes jeg også, at fra man var ung, hvor man ligesom var... hold nu kæft, de vil bruge mig, og det nej tak, og man gik ind i hvad som helst, og gjorde det, der blev sagt, så nu er det vigtigt, ligesom, hvad vil jeg sige med det her? Hvad kan vi bruge det her stykke til? Eller hvad kan vi dele af liv her omkring den forestilling? Hvad er det, der er vigtigt? Altså, det er bare, synes jeg, pissevigtigt at lave teater, fordi det er noget, det er levende. Men vi har stadig en kæmpe kamp
at kæmpe. Ja. Det oplever jeg Kæmpe. Selvom der kom kvindelige teaterdirektører og masser af vidunderligt gode kvindelige instruktører, har vi stadig en kamp at kæmpe. Og måske lidt mindre på teater end på film og tv. Der oplever jeg altså virkelig, at det stadig er vanvittigt mandsdomineret. Og også lønmæssigt. Altså som du sagde, at kvinder, de tjener 100.000 mindre. Og på et tidspunkt havde jeg en oplevelse, hvor vi lavede en forestilling, hvor vi var 5, der havde fuldstændig samme alder, samme anciennitet. De 3 af dem var mænd, og vi var 2 kvinder. Vi havde fuldstændig nøjagtigt samme anciennitet. Opdagede, at mændene fik 2.000 kroner mere om måneden, end vi gjorde. Så snakkede vi sammen og sagde, det kan vi simpelthen ikke finde os i. Så gik jeg op til, har jeg carte blanche til at køre den her kamp? Og vi går hele vejen, for vi finder simpelthen ikke i det. Og vi skrider for teater, hvis vi ikke får det samme som mændene. Så gik vi til teaterdirektøren, og så, jamen det var rigtigt nok. Jamen vi skal have det samme som drengene. Det kan I ikke få, for vi har ikke flere penge til den forestilling. Jamen så går vi. Altså, og hvorfor får de mere end os? Så var svaret, fordi at I er dårligere til at forhandle. I er simpelthen dårligere til at forhandle, og det begyndte jeg så at tænke over. Jeg skal lige gøre historien færdig, fordi så, og de blev ved med at sige, at vi kan ikke. Og så var drengene, altså mændene der, de var så solidariske, så de sagde, at vi går ned i løn. Wow, og så vi fik lige løn alle sammen, ikke? Og det var jo vidunderligt, at de havde den indstilling. Men hold kæft, hvor har jeg tænkt over det siden, at vi er dårlige til at forhandle. Og hvorfor er vi kvinder så dårlige til at forhandle? Det er, fordi at der er så få roller. Og vi ved, at hvis vi gør os utilbens, så står der bare en anden ved siden af, der gerne vil tage den rolle. Det er også enormt vigtigt. Ja. Og mændene har en eller anden, og det er også noget med selvværd, og vi er blevet, altså på den måde, synes jeg, undertrykt i vores værd, fordi at vi var så mange om bunden, alle med mange som ikke har noget at lave. Fuldstændig. Ja. Der er et par, der er markeret. Der var lige en kommentar, sådan en ekstra i forhold til det der med, at man er dårlig til lønforhandling, fordi man har faktisk fundet ud af, at det ikke er helt korrekt. Det, der rigtig meget sker, det er, at man bliver læst meget anderledes som kvinde, når man kommer på at kræve sin ret. Aha. Og derfor bliver man anset som en besværlig, krævende, yngre. Ja. Så det er faktisk ikke fordi, at vi ikke kan forhandle og ikke gøre det, men fordi vi bliver set på meget anderledes end mænd gør. Jo, men jeg har talt med producenter på tv-serier og sådan noget, som siger, jamen altså, jeg sidder nogle gange og tænker, så kæmp dog kvinde, når jeg forhandler løn med dem, fordi de siger, jamen det er okay, det vil jeg gerne. Altså, men det kan jo være en erfaring, der har gjort, at man ved, okay, hvis jeg går ind, og så mister jeg alt status. Det var grund til at vide det, fordi der er en kvinde, der har skrevet en rigtig god bog, som du måske kan huske, som handler lige præcis om det, om kvinders position i forhold til lønforhandlinger, og hele tiden, hvordan man kan forbedre sin situation i lønforhandlinger ved noget forberedelse, som faktisk ikke handler om, man kan det eller ej. Det var lige en kommentar. Ja, men interessant. Ja, der var en Men jeg synes nemlig også, det er rigtig interessant. Nu tog du hul på det her med tv-serier og tv i det hele taget, fordi jeg får ikke kommet så meget i teateret, som jeg gerne vil. Og jeg oplever faktisk, at når jeg ser serier, også nyere serier, er der stadigvæk en blindhed for erfaring, og for at en kvinde, der tør åbne munden, faktisk måske har noget på hjertet, og ikke bare en sur harpe. Altså, vi har stadigvæk nogle reproduktioner, som jeg synes, det er så vigtigt at få bredt ud, fordi alle de her streamingtjenester og hvad der nu end er, stadigvæk har, som jeg ser det, en evne til at reproducere. Så kan det godt være, at de pynter lidt på det og gør kvinderne mere fremtrædende, men det er stadigvæk i relation til en mand. Eller, altså, den der selvstændige voksne kvinde ser jeg meget lidt af, som bliver respekteret også i rammen. Jeg er fuldstændig enig, og man ser også meget, meget ofte. Nu har jeg virkelig kigget, altså studeret det, at rigtig mange mænd på min alder, når de så er gift, så er de gift med en 20 år yngre. Altså, hvorfor fanden kan jeg ikke spille Michael Birkers kone i en tv-serie? Altså, han skal have, fordi det flatterer ham. Jamen, læg mærke til det. Det er jo over hele verden. Ja, læg mærke til det. Altså, det er så grotesk. Så er det en anden ting, jeg virkelig er begyndt at kigge på, og det er altså noget nørd.
det er altså, hvordan man klipper tv og film. Altså, fordi der er så ufattelig stor magt, og så utrolig manipulation om, hvad det er, vi egentlig fortæller, hvad vi ser. Det sidder klipperen og vælger. Jeg har så set som i dag, fordi nu har jeg altså også virkelig kigget mig altså arg på det. Så har jeg været ude og lave noget eftersyn på sygeplejeskolen, og laver en scene med en ung, smuk sygeplejeelev. Og det er en dialog, og kameraet er altså 80% på hende, og så vender vi lige om og ser den gamle hejer en gang. Og hun står og ser yndig ud, mens jeg taler. Altså, men kameraet følger ikke den, der taler, men det er også, altså, det er bare fordi, når jeg ser det, men det er pissevigtigt. Det er virkelig interessant. Fordi vi bliver blinde for virkeligheden. Og det ved I jo ikke som publikum. Altså, jeg sidder jo og ser det, fordi jeg ved, hvad der foregår, ikke? Og derfor bliver man manipuleret helt vildt hjemme i stuerne. Og dermed er med til at generere den der skævvridning af kødet. Det synes jeg. Og jeg synes, vi er alle sammen med til det her. Altså, det synes jeg også, hvis man ser den her forestilling. Altså, jeg synes, kvinder er med til det, mænd er med til det. Altså, hele den her stadigvæk, at man skal bruges som lækker lokkedue, lækker, og altså, der er fokus på det. At der skal være noget lækkerhed. Lækkerhed vender over visdom, eller dybde, eller klogskab, eller noget, man kan bruge til noget. Altså, det er på en eller anden måde. Jeg tænker også, når man kigger bare på gadebilledet, jeg ved ikke, altså, nogle gange så tænker jeg, er det bare fordi vi er dyr, og det der sker, at man klæder sig ud som kvinde og gør sig til. Men vi gør sgu. Altså, der er et eller andet, vi virkelig må kigge på alle sammen, mener jeg, i forhold til det der. Jeg kan huske, der var lige en periode, hvor mænd på stranden med tattoos, de næsten overtog piger i bikinier, men altså... Er det din svag? Wow, men jeg synes, der er... Ja. Man drømmer jo sådan meget vigtig diskussion på den måde, hvem der holder de der skønhedsidealer i gang. Hvad der er noget deroppe? Eller det er dig, der jo kører. Jeg kan ikke man tænke på, hvad I begge to har snakket om, det her med the male gaze, at det falder lige ned i den æske. Og så er det jo lidt paradoksalt, at I ser på teaterscenen, at hvem er det, der sidder og kigger? Det er jo ikke the male gaze. Det er jo helt vanvittigt. Så der er noget biologi i det der med the male gaze, og der er noget omkring udseende og tiltrækning og ungdom og så videre. Og gamle vaner. Det er, hvad det er, men den skal selvfølgelig ikke stå alene. Men den er ekstra malplaceret i teaterverdenen. Så det kunne være ret interessant at prøve at se, hvad er the female gaze, og hvad er det, vi godt kunne tænke os at se, os der er kvinder. Ja. Og det er der heldigvis nogen, der arbejder med, men det er bare så vildt, at det skal være en særlig ting, som man nu undersøger, ikke? Ja. Altså, nu laver man en forestilling, der hedder The Female Gaze, eller et projekt, der arbejder med det, ikke? At det er undtagelsen på den. Det der, The Male Gaze, det var The Male Gaze, det er det mandlige blik. Det var noget, der var i noget filmteori, som fra, jeg tror, det var 80'erne, hvor man så på film og så på, hvordan at der blev filmet, altså hvordan kameraet som blikket så på kvinden og så på verden. Og så fik man lavet noget analyse af det der, og udsprang det her begreb male gaze. Men det er en ting af udseende, men det er også stereotypen af, hvordan man oplever en mor. Ja. Og så videre, så videre. Alle de forskellige roller. Ja. Altså, skuespillerinder på 40-50 år, der skal spille mor, de er altid, de har 3 egenskaber, de er hysteriske, de er et eller andet bla bla bla, men altså fuldstændig firkantet i, det er en mor. Ja. Altså i stedet for, hvad er det for et menneske? Altså. Og det synes jeg også er et kæmpe problem. Ja, det synes jeg også. Jeg synes virkelig, der er noget med de der klichéer, at jeg synes også, at vi på en eller anden måde har en kæmpe mission i igen at blotte os som spillere, altså gribe i egen barm, fordi jeg mener helt, altså jo mere man går tør det,
jo mere universelt bliver det, og mere kommer vi de der klichéer til livs, fordi vi, altså sådan her er noget af vred. Nej, ikke nødvendigvis, eller alt muligt. Et opgør med en mand, eller et, jeg ved ikke, ja. Nå, nu tænker jeg bare på, at rollen som den hvidhårede dronning, som går efter Snehvide, er jo skrevet til dig. Ja. Og den er skrevet til, at I må have siddet og snakket sammen om, hvad er det, der optager dig, hvordan er det at blive gammel på scenen, og den jalousi, der er over for hende, den unge Snehvide der, ikke? Og sådan kunne man jo også godt læse det. Du siger, at du bliver jaloux over for den unge pige, der går med hele... Nej, jeg bliver ikke jaloux, jeg bliver rasende. Ja. Også til forskel, for jeg er ikke en skid jaloux på de unge. Tværtimod, jeg stakkels dem. Altså, men jeg bliver rasende over, at fast kød er mere værd. Altså, jeg forstår det ikke. Fordi jeg synes, der er en kæmpe skønhed i at blive... der er forkert. Ja, det er simpelthen så mærkeligt, de der værdier. Men jeg tror også, at det er noget med... Altså, det er simpelthen også, hvad er der penge i? Nå jo, men det fører så frem til det, jeg vil spørge om. Det var nemlig, kan man regne med, at bare fordi der er flere kvindelige dramatikere og flere kvindelige instruktører, at så bliver det også mere tolerant og mere... tolerant over for andre kroppe, andre måder at blive repræsenteret på. Det kan man vel ikke nødvendigvis. Altså, prøv at se på politikerne, ikke? De kvindelige politikere, de klæder sig som mænd. Ja. Nå ja, men... Patriarkatet bor jo i os alle. Vi er jo opdraget med det. Nu er der en masse markeringer, og starter det der. Og så bare et eksempel på det. Jeg har set en af de der forestillinger af Solaris med cast, hvor de udelukkende var over 74 for en lyst. Det var underligt. Ja. Men det var både mænd og kvinder? Det var både mænd og kvinder. Men det har bare længe åbenbart været sådan, at det var mændene, der har fået tilbudt de der unge roller, men ikke kvinderne, men nu er de også med. Ja, fedt. Det var sidste år. Det er meget. Det vil sige der, at på Aarhus Teater, for eksempel, der er jeg inde og se, der er et fantastisk dygtigt cast på Aarhus Teater. Der er også en kvindelig direktør, sådan set. Men det slår mig, at hele castet er, de er unge, de er hvide, de er tynde, og det er ikke fordi, de ikke er dygtige skuespillere, men de er fuldstændig ens. Og der findes ikke en kvinde, som jeg tror den ældste er 48. Og i virkeligheden så får lyst til, at man hjælper det på vej, måske. Altså man siger, at det er ikke i orden. Den repræsentation er ikke i orden. Når vi viser teater i Aarhus, så skal man reflektere dem, altså så skal man spejle det, man tale til dem, man spiller for. Så der skal være en vis procentdel, der har en vis alder, der har en vis størrelse, der har nogle andre farver. Men publikum skal jo lave revolution. Og det er jo også... Lovgivningsmæssigt igen og pille med det. Det er jo også fordi... der er så mange andre parametre. Du skal lave så mange børneforestillinger, så meget musical. Så hvorfor blander vi os så ikke i, at de alle sammen er unge? Det er en god pointe. Det er rigtigt. Men jeg tror, det er hele samfundet. Altså, det er jo hele samfundet, som ikke har... Nu begynder det, synes jeg kan mærke, altså nu var det lige pludselig faktisk meget accepteret og moderigtigt at blive hvidhåret. Men det har det ikke været, vel? Er det det? Det synes jeg. Jeg tror, det var efter Gunn-Britt. Ja, hun har lavet noget. Er det smart? Ja, du er skidesmart. Og krøller oveni. Ja, sindssygt. Der er et spørgsmål her. Det er en oplevelse, jeg vil tale om. Sidste år, det var Metropolis, der organiserede så der var en forestilling, der kom fra Østrig. Den hed Stone and Bones. Det kan jeg huske, jeg læste om. Jeg så den ikke. Jeg kan huske, jeg læste om den. Fantastisk, fordi der var en 5, 6, 7 kvinder i alle aldre, i alle størrelser. Og de spillede nøgen, alle sammen. Og altså, publikum gik rundt, og det var så modigt, og det var så flot, og det var så stærkt. Og det var overhovedet ikke seksuelt på nogen måde. Men det var de der nøgne kvinder med os publikum, der var klædt på og kigget. Der var røg, og der var vin, så der var brun, så der var... Ja, altså, og de tudede så meget. Og jeg tror, der var også, hvis man nu går i det mere eksperimentale, og i det mere
kropsligt, nu er det også min tradition, ikke også? Så er man måske lidt mere, altså kan være ligesom grænseløs, eller smelte kroppen, blive bare en krop. Altså, og det er også spændende, det der med at tænke på vores alder, fordi det er rigtigt, som I siger, vi skal have fysik. Men på den anden side, når jeg kigger på Iben fra Odins Teater, hun stadigvæk som 70-årig, ligesom springer og være til stede, altså Marie, eller sådan nogle, det er muligt, men det er jo også måske den der mere alternative. Men jeg elsker også her, vi har jo også lidt en krydsning mellem tekstbaseret teater og performance, fordi man tit har en kæmpe frihed i at skabe en rolle selv, som man synes er vigtig i forhold til de her ting. Og men helt sikkert, jeg synes fysikken, kæmpe ting. Altså psykisk, jeg har en mor på 95, kører løs, men fysisk, det er også, hvis I kommer og ser forestillingen, jeg har en monolog om, hvordan tyngdekraften vil have en ned i graven. Man kan gøre, hvad man vil. Og til den her forestilling, jeg fik et brud på hælebenet en måned før premieren, og så er der noget med alt, fuck det, men der er så mange ting, der stopper en fysisk. Men jeg synes også, at jeg har set dansere, vidunderlige dansere, som prøvede at blive ved med at være dansere. Nej, vi var på kursus, så var der en, der sagde, du må danse inden for den her firkant og lave bitte små ting. Det var fantastisk. Altså, så man kan jo hele tiden komme omkring det. Jamen, det er fordi, man skal også respektere den alder, man har. Man har en anden rytme, man har en anden... Måske er man lidt mere stiv, men man har stadigvæk man har altså, live. Det er ligesom det handler om. Det er livet, som livet. Som vi har, som vi kan mærke, og som vi kan udtrykke dele. og dele, ikke også? Altså, det er det. Og jeg tænker på, nu er det mange år siden, og det var en polsk, han hed Kantor, og det var meget specielt, fordi han kom med det der forestilling, hvor der var alle mulige alder, der spillede. Altså nu er det ikke kvinder, det handler om, det handler bare om mennesker, skuespillere og alder. Ja, den gamle mand, der spiller en gammel mand. Ja, og hvad så? Ja, det er dejligt. Der er nemlig forskellige kroppe, forskellige rytmer, forskellige udtryk, fordi så man er mennesker. Ja, og det er det, vi skal nu blive, nemlig, som du siger, udenom de der, med sådan her skal det være, når man er en mor, det er så mangfoldigt i virkeligheden. Det her med alder, altså hver alder har sin issues. Og denne her alder, den hvidhårede alder, der har du jo udtalt noget om, at der er noget gylden tid over det. Altså hvad er det, man bliver sat fri af? Hvad er det, der sker? Jamen altså, efter jeg fyldte 60, så begyndte jeg at se, men jeg bliver hele tiden ved med at sige, at det er også fordi, jeg har en god fysik. Der er ikke kommet noget lort til mig endnu. Så derfor kan man bedre nyde det og se det måske. Ikke? At jeg oplever den her tid som høsttid. Altså, at jeg har sået så meget igennem så mange år. Og hvis man giver sig selv lov, så kan man godt høste. Altså, og for mig er det egentlig mentalt, at jeg høster. At jeg får det bedre mentalt. Altså, og det synes jeg er ret rart. Jeg tror også, det er for mine omgivelser. Men som du også sagde, så i dit gamle interview, at man er ligesom ude over at bevise noget. Ja. Og det er fantastisk. Altså, nu skal er det virkelig rigtigt? Er det ikke omvendt, at man fandme skal bevise, at man kan endnu? Nej, jeg synes, man skal bevise over for sig selv, fordi man har en kæmpe ambition selv om at lave det, man laver ordentligt. Eller som man kan. Gang til gang, fordi man ved, hvor den er, når den er der. Så man bliver ved med at søge, men jeg ved det ikke bevise jo. Hver gang er ny, men jeg synes, der er en eller anden...
noget at bygge videre på. Altså, det er ikke for at hvile på laurbær. Det er ikke det, jeg mener. Men at altså, jeg skal jo ikke bevise, at jeg kan spille teater. Altså, det skulle man i mange år. Det skulle man i mange år. Mange. Ja. Men jeg vil bare sige, at jeg talte med en instruktør forleden dag, og fortalte, at jeg skulle være med i det her, og så sagde han, det lyder rigtig godt, og at på det store teater, han sidder på, var de meget opmærksomme på, at de enormt gerne ville have ældre skuespillere ind, meget gerne ældre kvinder, men i det hele taget ældre skuespillere, fordi netop som du siger med at høste, der er en enorm erfaring. Og teateret er jo altså, selvom vi opfinder nye ting hele tiden, så er det jo også noget med at stå på skuldrene af hinanden. Og der er nogle erfaringer, som ikke bliver overlevet, hvis ikke I får de roller, som I skal have, og ligesom kan give det videre. Og han synes, at det var super fedt at have ældre skuespillere og skuespillerinder med, sagde han, fordi I har en enorm disciplin, I kan læse en tekst, og I er enormt gode for holdet. Fordi mange af de unge jo, netop som I sagde, har så travlt med at bevise alt muligt, at det handler sådan, mig. Ja. Og I er nået til at kunne give. Og derfor var han så glad for at høre, at vi blandt andet her også ville slå et slag for, der er altså nogle erfaringer her, som vi alle sammen, både på scenen og ude blandt publikum, har rigtig meget glæde af. Ja, fordi det også er et håndværk. Det er et håndværk, og det er noget, der skal gives videre. Og det er en fornemmelse også af, at det er super vigtigt. Altså, jeg ved godt, det er en kliché, men altså, nu kender jeg rigtig mange af jer, der har stået her på scenen, og det er fandme liv eller død. I blev altså mere eller mindre skøre i hovedet. Total overlevelse. Ja. og derfor, og det er vigtigere end noget som helst. Ja, og det er det jo også i det øjeblik, I står der. Og det er så skønt, fordi det kan man jo mærke, når man sidder dernede, at det er vigtigt, og nu skal man lytte, fordi det her er noget, som kan gøre os til bedre mennesker, til mere empatiske mennesker, til nogen, som måske kan klare den mærkelige tilværelse, vi står i. Så det er så vigtigt, at I synes, det er vigtigt, for det smitter af. Og det skal de nye generationer jo også lære. Og det lærer man ikke, hvis man bare tror, man kan gå ind og se lækker ud, eller kan gå ind og sådan tjuske med nogle ting. Altså, hvis man har set det, I to lave, så ved man, det kræver alt. Sådan er det bare. Der er ikke noget Ja, jeg synes, det er enormt interessant, at du siger med kameravinklerne. Jeg har også lagt mærke til i TV-avisen, hvis der er en historie om en enlig mor, som ikke har råd til at sende sine børn på ferie eller købe skoletaske til eller sådan noget. Så det er det, historien går på. Men kameramanden, han har en anden vinkel, fordi han super ind på hendes kunstige negle og hurtigt extensions og tatoveringer, og så sidder man der sådan ser og laver sin egen dokumentation. Og det er også, fordi hun bruger sine penge forkert, ikke? Ja. Altså, så har en helt anden indgangsvinkel, end det historien egentlig kører på, og resultatet bliver noget helt andet. Det er super interessant. Det er fint. Altså, jeg kan lige supplere med nogle ting, som jeg lige tjekkede med i forhold til journalistikken. At altså, ude i Danmarks Radio for eksempel, når de har eksperter inde i nyhedsudsendelsen, så har de sådan en plade ude på væggen, hvor de så skriver op, om det er en mand eller en kvinde inde, fordi de vil gerne prøve at leve op til at have lige mange af hver inde. Men de kommer aldrig derop. Altså, der er stadig flest mænd, der bliver inviteret ind, og det er langt overvejende yngre og midaldrende kvinder, der optræder i nyhederne. Blandt nyhedskilder, der har rundet 50 år, er der en utrolig lille andel. Hvor man må tænke, det er kvinder over 50, som måske er blevet professorer eller et eller andet, som ved alt muligt. De kommer ikke ind. Sådan er det. Ja, jamen det er apropos det, eller måske sådan halv apropos det. Jeg skrev en gang til Mads om Monopolet, fordi jeg havde det sådan, jeg synes det var så interessant, at der altid var 2 mænd og en kvinde. Det gjorde og det ser vi altså. Det er rigtig sjovt, fordi det jeg fik, så fik jeg først jeg skrev bare, det er sådan lidt interessant. Jeg har bemærket, der har ud af de her mange udsendelser været 2, hvor der var 2 kvinder og en mand, og jeg vil egentlig godt have et svar på, hvorfor. Det er mange år siden efterhånden. Og så fik jeg svaret fra produceren, det er meget interessant, de har skrevet til dig. Så fik jeg svaret fra produceren, at det handlede jo om kemi. Så for dem var det ret vigtigt, at de mennesker, der sad i rummet, ligesom fungerede sammen og løftede sammen. Og så skrev jeg tilbage, at jeg synes, det var rigtig interessant, at kemi består af 2/3 mænd. Og det fik jeg ikke noget svar på.
De skrev jo til mig, fordi jeg skrev nemlig, det er bare, når nu var den mandlige, altså verden er en mand, altså der er altid 2 mænd og en kvinde, så er det bare sådan, jeg tænker, at det skal være sådan et program fra Danmark, og det så tænker jeg bare, havde I tænkt over det? Ja, det har vi tænkt over, og sådan kan vi bedst lide det. Når de sagde til mig, jeg synes, vi provokerede, det var en kæmpe fuckfinger jo, altså. Ja, men det har sådan ændret sig, især efter starter og blevet. Ja, lidt. Jo, hun har men det er ikke halvt og halvt. Er det ikke? Nej. Har du talt? Ja. For jeg har nemlig den opmærksomhed, du også har. Jeg er en gransker. Ja. Ja. Det er altid godt at tælle. Det er det virkelig. Fordi ellers så kan man godt blive blind for det. Ja. Så, men der er noget sidste, jeg gerne lige vil lidt ind på, fordi historien om Snehvide handler jo om, at den ældre kvinde bliver jaloux på den yngre kvinde, og så grovt, at hun vil myrde hende, af den årsag for at beholde mandens gunst, eller sin egen værdi, som jo består i udseende. Det er jo den grumme fortælling, der bliver fortalt i den historie. Og i Lukas' tekst, så skriver at den starter ligesom, der var engang, for længe siden, for eksempel i forgårs. Pointen med det er jo det her med, at selvom at tingene forandrer sig, så er der rigtig meget, der er det samme, og nogle ting, der går igen. Ikke? Og igen også det her med udseende, jeg lovede, at vi også, for du er der faktisk ikke så lang tid tilbage, at vi også vil komme lidt ind på det med udseende. Ja. Med hvad det betyder, hvad det har betydet, og hvad der sker, når man mister den valuta, eller det bliver noget andet, eller den her tabet i udseende, når man bliver ældre. Jeg synes, det giver en kæmpe frihed, fordi det har optaget så meget plads. Hvem fanden var det, der sagde til mig, at hvis ikke vi havde brugt så meget tid på at være optaget af, hvad andre synes, og også hvad vi tog på, og foran spejlet, og alt muligt, jeg ved ikke, hvad vi har gjort, af den slags med mænd, så ville vi have været professorer, sagde hun. Hvis man havde brugt al den tid til det. Og jeg ved selv, at jeg har været, det har virkelig stoppet mig sådan, hvis jeg skulle ud til noget, altså også branchemæssigt, kiggede på mig selv med andres øjne, og jeg skulle se godt ud, eller jeg skulle have det rigtigt på, for at føle mig godt tilpas og sådan noget. Jeg synes, det er en kæmpe frihed at sige, okay, hvor er det dejligt at lade det hele hænge. Jeg hedder min yndlingsinstruktør, Anders Karlsson, han har også nærmest givet mig til opgave engang, altså virkelig lade være med at anstrenge dig, bare slap af. Så når man bare slapper af, så er det jo sådan her. Og det er godt nok, altså. Og det er virkelig dejligt. Og altså, det ved man jo selv, hvor meget man kan glemme sig selv, hvis man ikke behøver at leve op til noget. Altså, og hvor stort et samvær man kan have med andre, hvis man lader det fare. Og det har jeg også på scenen fundet ud af, hvor vi det er. Ikke altid, jeg kan leve op til det, men der er gode og dårlige dage, man må, men det er så kæmpe gave. Jeg er fuldstændig enig, men jeg synes også, der er en pointe i, at være en, der altid har fået at vide, at du er smuk, eller at du ser godt ud. Og det, for mig har det været noget med en undertrykkelse af mit selvværd. At jeg blev rost, hvis jeg var pæn, eller så godt ud, eller et eller andet. Og så bliver det en selvopfyldende profeti, at jeg ikke kan noget, uden at jeg skal tilfredsstille et udseende, eller et eller andet. Ikke? Og der tror jeg måske, at sådan nogen som Charlotte og mig har haft det lidt nemmere end så mange andre. Ikke fordi vi ikke også ser godt ud, men fordi at vi har en eller anden kraft. Altså, vi ikke, eller jeg i hvert fald ikke, sådan pige. Nej. Altså, jeg har jo set rigtig mange af mine kolleger, som spillede alle de der ingeniører og sådan noget, som jeg, da jeg var ung, stod og kiggede på, og jeg vil også spille Askepot, men jeg kom aldrig til det. Jeg skulle altid spille skurken. Altså, og det tror jeg dybest set har været min overlevelse. Fordi jeg ser jo, at skiftet fra en skuespiller, der har levet af at være den unge, yndige, smukke kvinde,
hun får det helt vildt svært, når hun bliver 50. Ja. Og sådan har jeg ikke oplevet. Nej, det har jeg. Jeg har altid været skæv og mærkelig. Men jeg har nok set mange, der har det. Og de er forsvundet. Ja. Fordi det kan man jo ikke. Fordi det var ligesom det, de kunne i deres, eller i omverdenens optik. Ikke? Så det betyder helt vildt meget. Men selvundertrykkelse har det været. Ja, og man har jo da også brugt det. Jeg kan huske, da vi lavede foråret i 87. Vi skulle jo have krattet nogle penge ind. Vi havde jo ingen penge. Og dengang havde man programmer. Så jeg kan huske, jeg tog højhælet på og netstrømper. Og så var det ud og prøve at sælge en reklame. Og det havde jeg da ikke fået ind, hvis jeg ikke havde set sådan ud. Altså, det er helt crazy, hvad man kan gøre med det, ikke? Og Danmark er jo på en måde et heldigt land. Altså, der er jo mange... hvad skal vi dog sige? Ja, rumænere for eksempel. Jeg kender en rumænsk pige på 19. Fandt hun en mand på 56. Han havde rød sportsvogn og penge, og de fik lavet et barn. Men hun kom herop, og de blev skilt. Men det kører jo altså alle vejene. Tænk på sådan en som Kirsten Rolfes. Kan I huske hende? Ja, der er virkelig, hvis vi skal være positive, der er mange. Nå nej, men da hun var ung, så fik hun ikke nogen roller. Fordi hun ikke lignede netop en ingeniør. Og hun fik opereret næse, og hun fik gjort alt muligt for at blive sådan lækker og kunne gøre sig sådan noget. Og så fik hun at vide, tag din tid. Få nogle børn, eller hvad fanden. Hun var en af de kvinder, der faktisk lykkedes med et privatliv og sceneliv. Det gjorde hun, og så fik hun at vide af sin begavede instruktør, når du har overstået det, så kommer du tilbage, og så kommer der en gylden tid. Ja. Og det gjorde hun. Det må man sige. Og hun havde en fuldstændig fantastisk stemme. Det kan godt være, at I ikke bryder om at høre det, men for fanden var det en fornøjelse at høre hendes smukke stemme. Det var en cello, altså. Men den kom til sin ret, da hun blev ældre. Ja. Og tænk sig lige, altså, at begynde at operere på sig selv for at få en rolle, altså det var forfærdeligt. Ja, det sker jo stadigvæk. Ja, jeg ved det godt. Det sker, altså det tænker jeg da også. Det sker jo, altså Botox, det kommer jo ind allerede, når folk er i 30'erne, ikke? 20'erne. Men det er da også det mest usolidariske, man kan foretage sig. Jeg er altså rasende på mine jævnaldrende, der gør det. Det er jeg. Jeg synes simpelthen, det er skide tavligt. Det er da også sindssygt uinteressant. Men det er også synd. Jeg synes også, det er synd. Altså fordi... Der er jo ikke noget udtryk. Hvis du var en billedhugger... Men det er jo fordi, man heller ikke tror, man kan andet end det. Igen er det et eller andet, man bruger det som en vare. Kunstneren er jo så mærkeligt, for det er jo ikke til at sige, hvad er det, der gør en god kunstner? Hvad er det, der gør en skuespiller interessant fra en scene? Det er jo noget med udtryk, nærvær, det er alt muligt på en gang. Men når der kommer et menneske ind med et ansigt, som er interessant, og der mener jeg ikke glattet ud, et, der har levet, et, der har gjort nogle erfaringer, så er man jo på med det samme. Rynker, hårfarve, hvad fanden ved jeg. Og det gælder både mænd og kvinder. Altså, det er jo det, der er en historie her, som vi gerne vil høre. Og skulle der ikke sådan et glat, uerfarent ansigt. Altså, det er dejligt at se den danse, hvad fanden ved jeg. Men det er jo skønt, når der er en historie allerede i det øjeblik, lyset går op. Ikke? Jeg tænker, det er et meget godt sted at runde af. Og så har jeg bare lige en ting også. Nu sidder vi, og nu inkluderer jeg mig selv sådan helt, som jo er ret smukke kvinder. Altså, så der er jo også noget af det der lidt... Jeg tænker bare, vi har jo også et privilegie der, som man jo heller ikke skal være blind for, i forhold til det der med, at det kan måske være nemmere for os at ikke få Botox eller andet, når man ligesom når man har noget, som passer bedre til skønhedsidealerne end andre. Så det er bare igen den der med, det er sjældent den enkelte kvinde heller, der for øvrigt kan ændre det hele, eller sådan, ikke? Men man er fanget ind i det samme net, alle sammen, men samtidig er det jo også de små enkelte bevægelser, der kan ændre nettet, så damned if you do, and damned if you don't. Og man har et valg. Ja, man har altid et valg. Ja, og jeg synes, det var smukt, der egentlig der ende lidt der på det, der var med den gyldne tid. Ikke? Det var så lidt rart sted at ende med det her med, at I hvert fald, der sidder her, ligesom har oplevelsen af,
at der ligger power i den her alder, der er nu, og i virkeligheden stor kunst også, ikke? Der ligger nu i den gyldne tid. Altså, jeg håber det er rigtigt, ikke? For jeg er jo kun lidt på vej med det grå hår, ikke? At det er rigtigt, at jeg er så ung, altså jeg er fra 70, så mellemår. Men det glæder mig, den tanke, og jeg har fornemmeren om, at det er rigtigt nok, at der ligger noget power der. Og så er det også vigtigt, jeg har en virkelig vidunderlig veninde på 84. Altså, det er så vigtigt at se, hvor interessant det er, ikke? Altså, og jeg føler også, vi skal da være totalt glade for det, der er nu. Men det er også det, der kan, at vi kan repræsentere alle aldre på scenen, og det er det, vi skal. Ja. Vi skal have et oprør for publikum. Vi skal lade være at gå ind og se forlange ældre kvinder på scenen. Ja, opsøge det. Ja. Jeg vil også sige, og jeg har nogle gange været på nogle af de kurser på skuespillerforbundet. Jeg tror også, insight blandt skuespillere, der skal de der normer om, hvordan kvinder er, eller mænd er, i måden man ser hinanden, der trænger altså også til lidt internt. Ja, det gør totalt. Jamen det er altså nogle gange er der altså nogen, der har nogle helt vilde klichéer netop om det der moder eller ond eller jalousi eller jamen det er jo ikke sådan. Men det uhyggelige er faktisk, at de kunstneriske brancher er meget reaktionære. Ja. Og det er jo skammeligt, synes jeg, når man opdager det. Altså, at der er andre brancher, som er langt længere fremme i skolen med det. Så det trænger altså også til at blive... Ja, det er helt enig. Vi tror faktisk, det er det modsatte, ikke? Jo, men det er det ikke. Nej, det er meget reaktionært. I morgen, der er vi her igen. Altså, jeg er velkommen til at komme op igen. Men der taler vi om manderoller og arketyper, men der har vi Kim Fupz her, som jo også vil snakke noget om det der med, at han har altid også skrevet med at have blik for kønnet, og prøve at skrive nogle andre historier af nogle andre måder, nogle mindre stereotype måder. Det har han jo også gjort for kvinder, men nu er det lige i morgen, der handler det om manderollerne. Men det er jo der, det starter. Det er jo med, hvad er det for nogle historier, der bliver fortalt, ikke? Så når det ikke er jer, der skriver dem, så kommer I jo først i andet led og fortolker dem. Men det gør I jo så heldigvis så godt. Og smider noget, som Charlotte sagde, smider sådan noget humor ind, og man smider noget af sin power, eller gør alle mulige ting med det, man får leveret som tekst. Ikke? Det har I begge to. Tak for det, I har gjort. Og tak for nu, og tak fordi I havde lyst til at tage den her snak. Og tusind tak til jer. Fordi I bød ind så meget i samtalen. Ja, det var dejligt. Og tak for at skabe arrangementet. Ja, tak.